Godmorgen alle sammen. Vi er i Nyborg lige nu. Vi er på vej op til stationen, fordi vi skal til Københavnstrup. Ja. Vi skal op til et møde og sådan noget spændende i dag. Så hvis vi ellers skal få dagen til at gå med. Men lad os komme op til Splay i København. Hvor går du nu, eller? Ja, jeg smutter nu. Så krammer vi lige. Hej. Du må have det godt. I lige måde, Kasper. Vi ses på... På lørdag, eller... Yes. Jeg skal sørge for, at der er energidrik her. Ja. Hvorfor er der så yoga? Hvor han var. Den går med Grady, Jonas. Stjålet. Stjålet fra. Og hvor er de andre han så? Det er træls. Jeg ved, der ligger en derinde et sted. Et sted? Men det er jeres skyld, at du er stiv nu, fordi der ikke er den liste. Så skal vi sætte sig ned med over og have juice nu. Jan, han vil have juice. Så skal vi alle have juice. Ja. En avocado sandwich. Og så et eller andet, som man holder op med at være syg, kunne jeg rigtig godt bruge. Recover. Er det jeg den? Ja, så skal jeg have sådan en stor. Jeg vil gerne prøve det samme. Det er avocado, vi gør? Ja. Jan, hvad er det du... hvad har vi købt? Det er noget juice og noget sandwich. En juice, en gulerød, æble og ingefær. Det er begge to. Og så er der en sandwich med avocado og mozzarella og tomat til os begge to. Det lyder da frækt. Hello, I'm here. I'm just running away myself to work. Hun venter på køkkenet lidt sår. Så er ikke, at jeg er godt deroppe. Det kunne jeg godt med det der. Hun er okay. Så er vi færdige for i dag, og jeg er helt beskidt, fordi vi har lavet alt muligt. Så jeg skal bare hjem og i bad. Jeg skal hele vejen hjem til hovedet, så nu... Det dår jeg fandme ikke. Jeg tager sprikker med. Skal vi se, om jeg kan komme først ned? Okay. Døj! Så har Jan forladt os. Nu skal vi, jeg tror, der kører der på Nørreport nu, så tror jeg, der kører et tog herfra direkte til Odense. Det håber jeg lidt. Jeg skal fucking bare hjem og i bad nu, mand. Min trøje den klister sådan. Min t-shirt klister til mig. Lasse,
det var lige... Ja, jeg skulle lige sætte rundt i det. Så er vi kommet hjem. Jeg tog sgu lige en taxa. Jeg skulle fucking bare hjem, mand. Nu klokken den er 9:30, mand. Og hvad hedder det? Nu skal jeg bare lige ind ad døren. Lige bad, tror jeg. Eller det skal jeg. Og så ja, ser vi lige, hvad der sker derfra. Okay, lige hurtig opdatering. Jeg har glemt min taske i den der taxa der. Så ringer jeg sådan ind til dem her, for jeg har heldigvis bongen fra det. Så ringer jeg til dem og siger sådan, hej, jeg har glemt min taske. Så siger hun så som det første, er du sikker på, at det er vores, du har kørt med? Så siger jeg, ja, det er rigtig sikker på, for det står her på kvitteringen. Så giver jeg dem så vognnummeret. Og så siger hun så, jamen jeg prøver lige at ringe ham op, og så ser jeg, hvad jeg kan få fat på ham. Og så må du ringe til mig om 10 minutter. Siger sådan, kan du ikke ringe til mig, når du lige... Nej, det kan jeg ikke. Guvælt med mig, ikke? Jeg kan ikke guvælt med dig, ikke ringe til dig. Og så, nå okay, fed service. Så må jeg da ringe til dig om 10 minutter. Er du sikker på, at jeg får fat på dig? Ja, nu er du rimelig sikker på. Hold kæft, en indstilling hun havde, mand. Det er lige så meget min egen fejl, det ved jeg udmærket godt. Men chaufføren kan da også fucking være bevidst om, at jeg har min taske om bagved, mand. Det er lige så meget min egen fejl, men man behøver sgu da ikke... Hvad fanden er det for en fucking mand? Hun laver ikke andet end at fucking må tage opkald, mand. Jeg har vognummer, det hele slap af, mand. Nu vil vi se, om jeg får min taske i dag. For helvede, mand. Det var det sidste, jeg fucking... Øj, mand. Jeg har gået 10 minutter nu. Min taxi. Ej, du taler med Kasper? Ja. Hej. Jeg havde lige før fat i en kvinde. Nå, men hvad hedder det? Det er fordi, jeg havde glemt min taske i en taxa, så fik jeg at vide, at jeg skulle ringe tilbage om 10 minutter. Ja, og dit telefonnummer, det er 21. Nej, jeg giver dit chaufføren dit telefonnummer, så ringer han til dig, så kan I aftale et andet. Okay, men han er, det er så ham, der har den, eller hvad? Ja. Okay, tak for det. Ja, den er. Ja. Ja, hej. Hej. Hvorfor kunne hun ikke bare give det fra starten af? Hvorfor kunne hun ikke bare sige det fra starten af? Seriøst, alt er i min fucking task, mand. Og hvis ham der, han først kan komme med den, eller jeg skal hente den inde i fucking Odense, eller et eller andet, på grund af, at han var lige, altså jeg fandt ud af det lige her, jeg løb over, og så var den kørt, og så ringer jeg til dem, og så skal jeg få et eller andet sur fucking rundt i røret. Du kan ringe om 10 minutter. Hvis du bare havde ringet til ham så hurtigt som muligt, så kunne han have vendt op, og så var der ikke fucking sket noget, mand. Nu skal jeg sidde fucking og vente på, at han kan komme med den eller sådan noget. Det kan han jo ikke nu. Nu skal han køre. Åh, det spilder tid for ham og mig. Og... Jeg frøder nok. Er der tips? Og nu har jeg lige snakket med ham, taxichaufføren, lige for 5 minutter siden. Heldigvis. Så er han ikke en douchebag. Han er rigtig flink fyr. Og han er på vej med tasken. Jeg burde bære ham ikke så længe, så nu går jeg lige ud og henter den, så han ikke skal stå og holde på mig, eller vente på mig. Så det var rart, at der i det mindste var nogen, der godt kunne lide deres job. Selvom jeg er en idiot, der glemte tasken, så lad os lige få hentet den. Goddag. Det er noget værd, når vi går herover. Sådan. Selv tak. Tusind tak for, at du kom med. Så undskyld, jeg burde have husket det. Ja, men det er det bare selv. Jeg tror bare, det gik i ordet. Tak for det. Selv tak. Ja. Hej, hej. Hej. Så har jeg min task. Nu tror jeg, at jeg vil smutte ind og redigere. Og så vil jeg hoppe i seng. Jeg håber, I er nødt til at se med. Jeg gik ikke lige til at tænde lampen. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. I morgen er en lille fridag, inden det går helt amok i weekenden. Men det får jeg se meget mere til. Jeg glæder mig fucking meget, mand, til weekenden. Som ikke er weekend, for der skal ske så meget. Men vi ses i godt. Tak fordi I så med. Hej hej.